Den første nominerede er Helios Biograf. Diskussionen om Udkantsdanmark og mangel på solidaritet handler om at turde tage sagen i egen hånd og kæmpe for det, man vil og tror på. Det gjorde drivkræfterne bag den nye biografforening i Faaborg. Biografen er også essentiel for de filmiske ungdomsuddannelser som gymnasiets medielinje og Station Next. En præsentabel og veldreven biograf, som i løbet af foreningens første år har fået 300 medlemmer. Den anden nominerede i denne kategori er 18 Frames. Sten Bæk med flere stiftede i år 2010 18 Frames, med den drøm at opkvalificere flere fynske filmfolk og forbedre det fynske filmmiljø. I januar 2013 dimitterede den første årgang, bestående af 18 filmfolk fordelt på 6 forskellige linjer: instruktør, manuskriptforfatter, producer, fotograf, tonemester og klipper. De studerende har lavet ikke mindre end 15 skolefilm, men har også integreret sig i det professionelle filmmiljø. De har også hjulpet til med Odense Filmfestival, Robot-prisuddelingen og forskellige spillefilmsproduktioner, som eksempelvis Far til 4 i naturen og Marie Krøyer. Nu har fynboerne fået en ny mulighed for at videreudvikle sig uden at flytte til hovedstaden. Den tredje og sidste nominerede er Skullerødsholm. De frivillige og ulønnede ildsjæle på Skullerødsholm har på nuværende tidspunkt ydet med mere end 2.000 arbejdstimer i etableringen af Danmarks største foreningsfitnesscenter. Det har efter indvielsen vist sig, at de nye faciliteter tiltaler og tiltrækker endnu flere frivillige ildsjæle. Så meget, at de frivillige nu har lavet deres egen forening, hvor de mødes over et stykke mad, hygger sig og lægger planer for fremtiden. Det lokale engagement og de mange frivilliges imødekommenhed over for medlemmerne i centret har skabt et attraktivt og fleksibelt fritidstilbud, som også borgere fra den sydlige del af Odense nu benytter sig af. Interessen udefra betyder, at området er også blevet mere interessant.